jeg selv er med til det her møde, for ellers så tror jeg ikke, jeg får særlig meget ud af det. Mm. Hej og velkommen til dagens episode af Venture. I dag der skal vi snakke om, hvordan Kasper og jeg egentlig blev skolet i iværksætteri af en, vi havde undervurderet helt vildt meget. Mm. I bund og grund. Vi blev faktisk skolet af en ældre mand, som i allerhøjeste grad kom bag på os. Og man kan sige, måden det skete på vejen, at vi igennem vores netværk mødte en person, som vi faktisk ikke rigtig kendte. Vi havde en lille relation til vedkommende. Lad os kalde ham Mester X i den her historie, eller hele afsnittet. Ja, fordi vi må nok hellere holde ham anonym indtil videre, fordi ja, det kan jo være, at der er nogen, der får ondt i røven af de ting, vi har tænkt os at sige. Lige præcis. Og man kan sige, måden det skete på var egentlig, at vi blev inviteret på en kop kaffe af vedkommende, og jeg tror egentlig, vi tænkte, ja, fint, det er sgu altid fint at møde et nyt netværk, og han havde egentlig også en spændende baggrund, og havde drevet en spændende virksomhed, synes vi, så det var egentlig fedt at kunne mødes med ham også på mange måder. Men vi kommer derud, det er en produktionsvirksomhed, en stor produktionsvirksomhed, og jeg ved sgu ikke helt, hvad vi tænkte først, da vi blev vist rundt derude. Ja, altså jeg tror bare, vi tænkte, det her det er jo ikke tech, det her det er jo ikke online marketing, det er jo ikke smart eller hipt på nogen måde. Og så fik vi sådan en tur rundt omkring i produktionsfaciliteterne, og der tænkte vi bare, okay, altså for at være helt ærlig, så tænkte jeg håber, at jeg selv er med til det her møde, fordi ellers så tror jeg ikke, jeg får særlig meget ud af det. Mm. Men så satte vi os ned og fik skænket noget kaffe. Og lige det øjeblik, der gik stemningen fra, at vi var sådan lidt, okay, er det meget hyggeligt, til at det blev benhård business. Ja, fordi det der skete, det var en Mester X bare med det samme, vi satte os ned og fik en kop kaffe, og bare stille kritiske spørgsmål til vores forretning. Ja, det var lidt som om, at vi bare havde sat røven i klaskehøjde, og han slog bare hårdt. Altså, hvad var første spørgsmål, kan du huske det? Det var noget med, jeg tror allerede, der startede med noget med noget organisationsplan, der skulle styre på, og hvor er det, I vil hen med jeres virksomhed osv. Altså nogle ting, som egentlig er meget elementære, men som vi faktisk ikke helt havde afklaret med hinanden på det tidspunkt. Ja, lige præcis. Altså, han stillede nogle helt basale spørgsmål i hans øjne, som vi overhovedet ikke havde styr på. Og vi mærkede bare, hvor lidt vi egentlig havde styr på vores virksomhed. Altså, hvor lidt vi egentlig vidste, og hvor meget vi stadig havde at lære. Og det var egentlig skidesundt, fordi det her det kom efter en periode, hvor SEO Services historie tager vi i detaljer en anden dag. Men bare for at lige opsummere, så var det gået rigtig, rigtig godt. Vi havde fået rigtig mange nye medarbejdere, rigtig mange nye kunder. Så vi troede egentlig lidt, at vi kunne klare hele verden. Så derfor var det så sundt at blive banket på plads. Fordi at jeg tror nemt, man kommer til som ung iværksætter at tænke, at jamen, træerne de vokser ind i himlen, og jeg kan det hele. Hvis først du lige har smagt en lille smule succes, så er det rigtig nemt at falde i den fælde, der hedder, at jamen, jeg har haft ret én gang, så er jeg nok også ret næste gang. Mm. Og man kan sige, noget af det, som der virkelig vendte det hele på hovedet, det var egentlig, vi havde gået med en beslutning, vi skulle tage, og diskuteret i godt og vel 3 uger på det her tidspunkt, og været meget uenige omkring, hvordan skulle vi gribe det her an, så vi man siger, både gjorde der var rigtig forretning. Det her, det er jo venture. Her er vi ærlige. Hvad var det for en beslutning, vi havde gået og overvejet? Vi havde gået og overvejet en beslutning omkring en beslutning omkring en medarbejder, som vi ikke vidste, hvordan fremadrettet skulle hvad man siger, forløbe i forretningen. Ja, altså man kan sige, at den situation, vi stod i, det var, at vi havde taget en beslutning i slutningen af 2016 omkring, hvad vi gerne at vi skulle have brug for den her medarbejder. Uden egentlig overhovedet at tænke over, hvad var formålet med, at vi ansatte den her medarbejder egentlig. Vi synes bare, det kunne være fedt at have en til at arbejde med det område. Mm. Og det, der så viser sig, det er jo, at når der ikke er nogen plan med, hvad vi skal, så kommer der ikke til at ske særlig meget. Mm. Og derfor så har vi jo egentlig gået og ævet os over det her forkerte strategiske valg i en lang periode, og gået og overvejet, hvad skal vi gøre? Gået og ævet os over, at der ikke skete det, vi håbede. Mm. Og der fik vi bare banket på plads af Mr. X, at det var sgu vores egen fejl, og at hvis vi ansætter nogen uden at have en plan, så kan de umuligt løfte den opgave. Og man kan sige, at det var et sundt nok dilemma, fordi personen, vi havde ansat, løste de opgaver, som vi satte vedkommende til, utrolig, utrolig godt. Men der, hvor det var svært, det var, at kompetencemæssigt og personlighedsmæssigt, så følte vi, det var det rigtige. Men jeg tror, et eller andet sted kunne vi også godt se for forretningen. Ja, for forretningen. Så var det ikke det rigtige. Det er præcis. Og det fik
Mr. X os til at indse på 0,5. Ja, fordi vi havde gået og diskuteret frem og tilbage flere uger. Hvad skal vi gøre? Der var nogle menneskelige perspektiver i det, fordi det var en relativt ung, ny medarbejder. Vi havde ikke lyst til at ødelægge vedkommendes karriere. Og samtidig så var der det forretningsmæssige i det, at det gav simpelthen ikke mening for vores forretning mere at have vedkommende. Og der fik han bare med meget korte spørgsmål afklaret for os, jamen, hør nu her, drenge. Hvis det, I er bange for, det er at gøre nogen ked af det, det skal simpelthen ikke gøre, at I smadrer hele jeres forretning. I har lavet en fejl, indse det hurtigt og få det fikset. Mm. Det var egentlig det, vi lærte der. Og det fik vi jo skide meget ud af. Og dagen efter, der gik vi også ud, og så fyrede vi vedkommende, fordi det var det, vi blev nødt til. Det var den voksne beslutning. Det var det, der var rigtigt at gøre. Mm. Og man kan sige, på baggrund af de andre ting, vi havde med i det her, altså med det personlighedsmæssige osv., så er det selvfølgelig en rigtig hård beslutning. Men det der var fedt, det var bare, han fik os bare til at se, hvad der var rigtigt at gøre. Og når jeg tænker tilbage på det, så tror jeg egentlig, det møde, vi havde med Mr. X, det var måske maks en halv time, tre kvarter. Mm. Men det føles bare så meget mere, fordi vi tog så mange ting med derfra, som vi faktisk ret kort tid efter begyndte at implementere i vores virksomhed. Lige præcis. Helt basale ting, som vi faktisk slet ikke havde styr på. Ja. Og bare for at gøre det kort, så pointen med den her lille historie om Mr. X, det er egentlig, at man skal aldrig nogensinde føle sig for klog til at spørge andre til råds. Der vil altid være nogen derude med mere erfaring end dig, og du er for dum, hvis ikke du tager fat i dem og lærer de erfaringer. Der er ikke nogen grund til at begå de samme fejl, som andre har begået. Så tag nu fat i andre, og tøv ikke med at spørge dem. Har du noget til for dig, Kasper? Og man kan aldrig vide, hvem personen er. Det handler bare om, at man ikke bedømmer nogen på omslaget og kigger på, det er måske en ældre herre med gråt hår, det her. Hvis det er en person, som har noget erfaring af din branche, så kan han helt sikkert hjælpe dig. Og det kan være hvem som helst, og det er vigtigt at vide.